FCN Roadshow. I dag er første dag, vi kickstarter FCN Roadshow, og vi har store forventninger, og vores formål er at vise, hvad står FC Nordsjælland for. Vi er ikke bare en fodboldklub, vi vil have Superliga-spillere, vi vil have kvinder med herud fra vores pige-kvindehold, vi vil have vores frontzone, vi vil komme med det hele. Hvordan har træningen så været i dag? Den har selv været god, meget god. Det er meget sjovt, det er hårdt, og det er sådan svært. Og det er også meget hyggeligt, når der er Superliga-spillere med, så dem kan man også lære rigtig meget af. Jeg synes, det er skide hyggeligt. Det er dejligt at komme ud og se en masse glade børn og få lov til at trille lidt bold med dem. Jeg synes bare, det er rigtig hyggeligt sådan noget her, må jeg sige. Jeg har lavet vendinger og finter. Er du Superliga-spiller? Ja, det er stærkt. Så spiller kamp. Ja, godt lavet. Orientering til siden er meget svært, synes jeg. Når man også skal koncentrere sig om bolden, der skal imellem nogle kejler på meget få afstand. Jeg synes, det er sjovt at sådan være med til at se drengene for det første, og så sådan hjælpe dem. Og så er det altid fedt at lære fra sig. Ikke? Ja, det er også sjovt at være tilbage her, hvor vi selv har spillet, fordi at man kan godt genkende nogle ansigter, og så er det også sjovt at kunne lære andre, hvad man sådan selv lærer hjemme i klubben. Ja, for vi har jo selv spillet i Hillerød, inden vi kom til FC Nordsjælland. Så det er meget sjovt, at det vækker minder op her. I 5, I er et hold her. Jo, og I har en målmand, og I har en målmand. Det er med stor respekt, at jeg ser, hvad Nordsjælland stiller med. Det er jo et tegn for mig om, at Nordsjælland rigtig gerne vil det her, og også vil det samarbejde, vi har. Så det er jo bare en yderligere forankring af det, og det er vi super glade og stolte over, og meget taknemmelige for, at man har lyst til at kaste de ressourcer efter det. Vi har trænet med sin Nordsjælland spiller og målmand. Og var det sjovt? Mega sjovt. Vi havde Da Silva fra FC Nordsjælland som sådan medhjælper, og så skulle han så stå på mål. Det er dejligt at komme ud og give noget tilbage. Jeg kan da huske, da jeg selv var lille også og var på fodboldskole for eksempel, hvor der kom nogle Superliga-spillere ud til en også. Det var også det fedeste af det, man glæder sig til på hele ugen. Jeg tænker, at de synes, det er fedt, og det gør vi også. Det er hyggeligt at være her. Det er også det nemmeste navn, ikke?